Chimera tend to establish themselves near large population centers. Their presence in a remote region like Somerset was highly unusual. The gorge was filled with factories that built stalkers and dropships, but we had seen those before. Deeper into the gorge, the Chimera were hiding something far more alarming. Lad os gå i gang. A disturbing discovery. En forstyrrende opdagelse. We'll find the Chimeran base faster if we split up. Take the other path. Give a shout if you find anything out of the ordinary. Or should I say when you find anything? I'm all by myself. I'm all by myself. Jeg kan tage ham herfra, Bah! Det var smart, det der. Stadig ingen granater. Åh, oh, der kommer de vist. Ja, det gør de. Mere sniper. Ej, rolig. Hvad har jeg gjort? Vent, ramte jeg dig ikke? Ja, okay. Jeg behøver ikke spille slow motion på den. De er jo lige så langsomme. Okay, er der flere? Ah, der er flere. Wow. Hey, jeg er lukket ind. Bis. Jeg vil ud. Det er mit hus. Bah! You like that? Er der slet ikke, er der ikke flere derinde? Hvad? Oh. Tak. Mange tak. Mange tak. Jeg stoler ikke på... Wow, der var de. Okay, slå... Wow! Så bare ved det hele af. Let's... We are totally relaxed here. Okay, jeg er nødt til at tage ham med sniper. Og så din gris. Og jeg nåede stadig at undvige hans skud. Fuck yeah. Var det? Nej. Hvor er du? Der er du. Hold op med at gemme dig, jeg har set dig. Kom nu frem, din lille tosse. Ja, fald ned. Fald ned og læg der. It's okay. Det er lort. Jeg har en kontakt. Off. Fedt. Jeg har set dig, din tosse. Oh, right to the face. Hallo. Way, flyvetur. Fedt. Hvad? Ingen granater. Ej, med dig, smukke. Hvad så der? Skal vi ligge i ski? Nej, skal vi ligge i ski? Okay, der er nogle
navnene på the beasts here. Titan Carrier, Stalker, Widow Maker, Goliath og Angel. Men jeg har aldrig slået Angel ihjel. Hvad er det for noget? Han sender mig en besked fra de døde. Det er morsekode. Han siger, han vil have mig. No homo. Morsk? Hvad? Skal jeg ikke være her? Er det ikke den der vej? Hvad? I må gøre mig så forvirret! Nå, men... Nej. Hvad er det, der larmer? Ja, jeg ved godt, det er bippen, men det er en anden lyd. Son of an asshole. Way! Hvor kom I fra? Hey, se hvem der chiller der. Jeg ligger lige her chiller. Okay, hvor er du? Du er der. Right to the balls. Nå, det der. Nå, det var en blind vej, det der. Det var... It was a trap. Nej! Den er sjov. Den er sjov. Sådan her. Blup, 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 blup. Jeg skal se, når nogen nærmer sig. Splat! Splat! Nå, så kan jeg også detonere dem. Fedt. Sådan her. Splat. Splat. Jeg må ikke spille mine kugler. Hvad med at spille mine kugler? Hvad snakker jeg om? Blup! Undskyld. Hvad sker der? Wow, de åbnede garagen! Ha. Okay, jeg tror, jeg skal have færdig en Le sniper. Right to the face. Hvad? Du tog lige til face. Så skal du dø. Sådan. God dreng. Jeg må hellere detonere. Og dig. Er der flere, der vil have noget? Vent. Jeg ved godt, hvad der sker nu. Der kommer en... Sådan en. Whoop! Frem. Jeg kan ikke huske, hvem. Jeg kan ikke kalde den nu. Det var det, jeg sagde. Come at me, bro. Come at me. Hov. Nej. Du kan lide det. Du kan... Hey! Splat! Vi kunne være os alt for langsomt frem. Hvor er du henne? Der! Vent. Hold op. Hallo? Det er ikke fair, det her. Der er flere. Nå, så jeg skal den her vej for at aktivere en knap der, eller... Lad os prøve ad. Jeg ved godt, hvad der sker nu. Så jeg gør sådan her. Kom. Sådan. Det er en bums. Vi har god tid. Så lækker. Du er så lækker.
God tid. Du er så lækker. Vi tager sniperen, så kan vi vedse ham. Du er så lækker. Sexy and I know it. Fuck. Nu skal jeg passe på. Det er det der. Jeg fokuserer ikke ret godt. Okay. Hey. I just met you, and this is crazy. But here's my But here's my rifle. So die maybe. Behehehe. Du sigter ret dårligt. I sigter alle sammen meget dårligt. Hey, der er Jinjon. Eller er det? Det er Jinjon, ja. Høj nu bare. Vent. Wow. Ej, der er flere. Du ved, når du lever stadig. Nej. Okay. Whatever you say.